Velkommen til den her virtuelle præsentation af mit 7. semesters projekt, der handler om at bruge e-læring i forandringsprocesser i et Engeströms perspektiv. Min problemformulering lyder sådan her. Hvilke forståelser ligger bag Engeströms teori om ekspansiv læring, og hvordan kan e-læring facilitere læring ud fra disse forståelser? Hvorfor synes jeg så, at e-læring og Engeström er interessant? Lad mig starte med e-læring. For det første tænker jeg, at e-læring er en læringsform, der rummer nogle potentialer for blandt andet videndeling og kollaborativ læring, som traditionel undervisning har meget svært ved at konkurrere med. Det skal jeg nok uddybe senere. Og for det andet tænker jeg, at undersøgelser viser, at virksomhedernes investering i uddannelse kun giver 1/10 tilbage til virksomheden. Det synes jeg er så skræmmende tal, at jeg tænker, at det må vi kunne gøre noget ved. Det er lidt min holdning, at vi har brug for at benytte os af nogle nye begreber til at begribe den her nye verden med, og derfor var det for mig oplagt at kigge på læringsformen og begynde at betragte læring som en lang proces frem for en enkelt eller 2 kursusdage, som der desværre er mange virksomheder, der nøjes med at iværksætte for deres medarbejdere. For det tredje har jeg haft gode erfaringer med e-læring. Et af eksemplerne har jeg brugt som case-studieopgaven. Det er en meget interaktiv form for e-læring, hvor jeg ved hjælp af WordPress har opbygget en blog, hvor al dialog er foregået. Jeg har så at sige flyttet almindelige workshop-aktiviteter over på nettet. Læringsmålet var at igangsætte en proces til at opbygge en ny og fælles kultur i forbindelse med kommunesammenlægning i et borgerservicecenter i Ikast-Brande Kommune. I casen var emnet brug af konstruktiv feedback i hverdagen. Her ser strukturen på bloggen. Ude i højre side kan I se, at vi har lavet grupper, der hver har sit eget forum, og under grupperne har hver enkelt medarbejder sin egen side. Alle sider var tilgængelige for alle, både til at læse og kommentere i. Her ser I, hvordan strukturen gør det muligt for alle at kommunikere med hinanden på alle tider af døgnet. Det, der var vigtigt i casen, var, at der blev givet plads til den enkelte i den grad, både for at komme til ord og også for at blive hørt. Jeg ved godt, I ikke helt deler min begejstring om at flytte traditionel undervisning over på nettet. Det gjorde medarbejderen heller ikke. Sådan blev min præsentation mødt. Men de blev begejstrede. Bare se her. Det var lidt om casen og om e-læring, men hvad var det lige, der fungerede i den her proces? Jeg valgte at finde forståelsen i Engeströms fortolkning af virksomhedsteorien. Jeg blev optaget af begrebet ekspansiv læring, men hvad er forudsætningen for ekspansiv læring ifølge Engeström, og hvad er formålet med ekspansiv læring? Først vil jeg lige give en kort introduktion til virksomhedsteorien og dens grundtanke. Adfærd og erkendelse medieres af artefakter. Artefakter bliver til artefakter, når vi giver dem en bestemt mening, og i casen er artefakterne blandt andet bloggen og skriftligheden. At artefakterne konstruerer objektet vil sige, at objektet løbende karakter, fordi artefakterne ændrer sig efterhånden, som vi bruger dem. Artefakterne tilhører ikke mig. Det skyldes historien og skyldes det kulturelle fællesskab. Objektet er målet, visionen, formålet. Horisonten af mulige objekter var en anden for 100 år siden, fordi sættet af artefakter, der er disponible, har forandret sig. Mulighederne ændrer sig derfor, og Engeström taler om mulighedshorisont som noget, der faktisk er uendeligt. Vi skal gøre noget, der ikke er gjort før, og det kan vi blive ved med. Artefakter og den viden, der knytter sig til dem, besiddes i fællesskabet og læres i fællesskabet. Vi taler altså ikke om individuelt tilegnet viden, vi taler om at skabe viden sammen. Og vi taler om, at objektet bestemmes af fællesskabet. Efterhånden som der kommer mere viden ind i fællesskabet, jo større bliver vores mulighedshorisont. Men det er først nu, det virkelig spændende kommer. Den trekant, I har set, beskriver et virksomhedssystem. Og her ser I så 2 virksomhedssystemer, der hver har deres syn på objektet. Og når de 2 syn ramler sammen, så ændrer objektet karakter.
Som eksempel giver Engestrøm, at en patient ved første øjekast blot betragtes som en patient, der, når et andet virksomhedssystem kigger på vedkommende, bliver ophøjet til en patient, der bærer en specifik sygdom. I det her samspil ophøjes patienten igen til at være en person, hvor der er skabt en fælles forståelse for f.eks. patientens livssituation. I det her samspil, som skyldes de forskellige virksomhedssystemers historie, deres mangfoldighed og deres modsætninger, opstår der nogle dilemmaer, som de forskellige virksomhedssystemer er nødt til at forholde sig til. Og hvorfor er det så interessant? Det er fordi, det er her, der opstår nytænkning. Det er her, de forskellige virksomhedssystemer lærer at tænke anderledes. Det er her, ekspansiv læring forekommer. Og det forekommer først, når hele virksomhedssystemet ændres. Altså gør noget, som vi ikke er vant til at gøre, og som medfører mere værdi til organisationen. Ekspansiv læring er en meget krævende læringsform, som sætter mange ting i spil. Vaner, holdninger, kultur osv. Derfor forekommer det ikke så ofte. Det forekom heller ikke i min case. Det var egentlig heller ikke målet, for jeg kendte ikke begrebet ekspansiv læring. Men casen viste, at bloggen stillede faciliteter til rådighed, som kan facilitere ekspansiv læring. De faciliteter, jeg vil fremhæve, er optimal videndeling for at synliggøre mangfoldighed og historie og forskellige opfattelser af et objekt. Alle kom til ord, og alle blev hørt. Det er medieret læring via skriftligheden og den tidsforskydelse, som skriftligheden indebærer. Alle fik mulighed for at reflektere over deres svar og deres kommentarer. Det er større fleksibilitet. De lærerne kan lære, når de har lyst og hvor de har lyst. Flere bloggede det også efter arbejdstiden. En af fordelene er, at det, der er sagt, bliver i systemet, og man kan altid vende tilbage til diskussioner efter behag. Og endelig er det situeret læring, hvor læring forekommer i det miljø, læring skal bruges i. Jeg tror ikke på, at det altid skal være mål at nå ekspansiv læring, langt fra. Men vi vil helst rykke ved vores kursister og elevers holdninger og opfattelser. Og noget tyder det også på, at der blev flyttet et eller andet hos medarbejderne i Ikast Brande Kommune. Et halvt år efter processens afslutning modtog jeg følgende fra ledelsen. Hvad har jeg så lært? Jeg har lært af Engestrøm, at det, der motiverer til læring, er de modsætninger, der findes i virksomheden. Og at det dermed handler om for os undervisere eller konsulenter, eller hvad vi nu er, at synliggøre og gøre rum til at lade modsætningerne komme op til overfladen. Engestrøm taler om at afholde Boundary Crossing Laboratories, en slags workshop, grænseoverskridende workshops, hvor det netop handler om, at modsætninger bliver tydelige. Sådan en type workshop tror jeg da, jeg skal prøve at lave. Via e-læring selvfølgelig.